Det ligner en iPad. Det er vist godt nok ikke. Det er en rigtig iPad. Det er altså en rigtig iPad. Kan du lave en god tegning til Annette og mor og far? Okay, det gør jeg. Jeg er skide god. Er du god? Ja, jeg er skide god. Nå. Skal vi ikke på McDonald's? Det gider jeg ikke. Jo. Vil du ikke have nuggets? Nej. Det gider jeg ikke. Det er det til morfar og Annette. Tak, det glæder jeg mig til. Hvad du siger i, der sker i filmen? Hvad? Hvem er det, der faldt i vandet? Det er en dreng, jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad skal de hente ham så? Han kan ikke komme op igen. Hvorfor kan han ikke komme op? Han er ved at drukne. Er han ved at drukne? Så er det godt, de henter ham, ikke også? Det er ikke kun den samme. Han er god. Hvor sammen hen er han der? Godt. Og der er en. Det kommer den samme. Så han kører da stærkt. Det skal han også, fordi de skal skynde os. Hvorfor skal de skynde sig? De der. Hvorfor skal de skynde sig? Fordi at han drukner lige om lidt. Og det var da synd. Hvad gør de nu? Er det moren, det der? Det er der med. Det er der pænt, Johan. Mike kan ikke holde sig ovenvande ret meget længere. Der sker det, Johan. Hvad? Hvem er det, der faldt i vandet? Det er en dreng, jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad skal de hente ham så? Han kan ikke komme op igen. Hvorfor kan han ikke komme op? Han er ved at drukne. Er han ved at drukne?